Kære Bitten, i dag har jeg startet et nyt kapitel i mit liv. Jeg har sagt ja til at leve sammen med dig i medgang og modgang. Du er kvinden, jeg elsker, og jeg har aldrig været lykkeligere. Vi skal skifte nogle ord. Det gælder ikke om at finde en, man kan leve med, men en, man kan leve uden. Og det er lige præcis det, som jeg har formået. Jeg kan ikke beskrive, hvor meget jeg glæder mig til at skulle vågne op med dig hver dag. Det kommer lige mest øjen her. Med verdens smukkeste kvinde. Du har forvandlet mig fra drengerøv til en mand langt om længe. Det er jeg super glad for. Og jeg kan huske første gang, da vi mødtes på CT. Du sad ved spillemaskinerne, og du kastede mønter i, men der skete ikke noget. Jeg kom hen, lagde hånden på din, og så fik du jackpot. Og i det sekund vidste jeg, at det var dig, der skulle dele resten af mit liv med, og pengene. Det er det mest romantiske. Jeg elsker dig, Bitten.